Jeg står her med Citymini GT Double og Citymini GT 2 Double. Og umiddelbart ser de meget ens ud, men der er lige fire forskelligheder, som jeg gerne vil fremhæve. Og det er altså ud over, at den har fået et opdateret look. Blandt andet så har, og det synes jeg er ret vigtigt, Citymini GT 2 Double har fået indbygget fodstøtte. Det giver altså et rigtig langt liggemål, faktisk næsten 1 meters liggemål. I kalæschen var der førhen, eller på Citymini GT Double, et kighul med velcro, hvor der på Citymini GT 2 Double er kighul, men med magneter. Det giver det altså et meget mere lydløst lille kig, hvis man har et barn, der sover for eksempel. Her bagpå vindfanget på Citymini GT Double er et, man sætter udenpå. Og man kan næsten se, hvordan det trækker en lille smule op i forhold til herover, hvor det ligger helt strømlinet til. Det er altså velcroet ned og sidder rigtig pænt, uanset om man har slået ryglænet op, eller om det er nede på den her måde. Det synes jeg er nogle rigtig gode fordele. Den sidste ting, undskyld jeg sagde fire, det er, at på den nyere udgave, altså Citymini GT 2 Double, der er der affjedring på alle fire dæk, og det giver en rigtig behagelig køretur, uanset om det er i byen eller terræn.